Så sommerhus. Det ligger lige herinde, tror jeg. Sådan. Det bliver to forrygende dage. Right, man? Yeah. Skal vi så ikke sige velkommen? Velkommen. Jeg har købt den her mørk mumme. Værsgo. Er du klar? Klar til hvad? Skål og velbekomme et sommerhus ved Stevns Klint. Yes. Ja, okay. Du skal egentlig sige det, men ja, okay. Nå, lad os komme i gang. Med hvad? Ej, det er perfekt! Ej, hvor er den fed, mand! Kæft, mand, den tager vi med ind. Yes! Det er kongen! Altså, hvad er det, han laver? Jakob? Hey. Hej. Hvad så? Kan du ikke lade være med at viske? Det er virkelig uhyggeligt. Jo. Sorry. Ja. Så godt. Det bimler op. Thijs, er du vågen? Nej. Kom nu, vi skal op. Hvad er klokken, Jacob? Den er 5:30. Tag hjemme. Jeg laver kaffe. Kom nu, mand. Det bliver pisse fedt. Vi ses lige om lidt. Woo! Hey, hvad så? Så er der kaffe lige om lidt? Ja, det ligner ikke, at du rammer kanden. Hold nu kæft, ikke? Nu rykker vi, ikke? Ja. Hvad skal vi have spist i aften? Jeg har bare købt fryspizza, som vi snakkede om. Og hvad så, hvis det ikke lykkes? Hvad gør vi så? Hvad tænker du, hvis det ikke lykkes? Hvis alt går galt, du ved, vinden er imod os, de andre dyr, de har sladret, og vi har glemt at tænde ovnen. Hvad har du så med? Thijs, hvad laver du? Thijs? Ja, hvad så? Hvad du har på, Jacob? Jeg troede, det var en joke, du sagde fryspizza. Nej, det var det, vi købte den til, jo. Ved du, hvad vi gør hjemme i København? Hvad mener? Jeg bor i København, Jacob. Du kan slet ikke opdrive fryspizza nogen steder. Det er fuldstændig ydt. I stedet for, så spiser vi hele spidskål. Hvordan har du det med ingefær? Ja, vi laver to halvdele, så en med din. Nu op, mand. Nu rykker vi. Kan du ikke mærke det? Ikke rigtigt. Sådan. Rå, store skiver lægger sig ind til peberfrugten. Sådan. Nu rykker vi. Må vi også være med. Kan du mærke det? Hele! Hvorfor skal vi altid stresse til sidst? Øj, mand. Nej. Jakob. Hvad fanden var det? Ej, for sødt. Lå, er du der? Ej, det er kraftigt. Jo, der ser jeg! For helvede, Jakob, hvad laver du? Jeg har været på Rov. Du skal ikke være på Rov klokken 2:30 om natten. Jeg har fundet Judasøger til vores morgenmad, Jacob, Thijs. Jeg lige, du skal... Så godt, Thijs. Hvad? Stop med at være så uhyggelig, Jakob. Jakob, det var simpelthen for uhyggeligt nat. Altså, jeg ved det godt, og jeg vil gerne sige undskyld, for jeg synes faktisk også, det var pisseuhyggeligt. Okay, godt. Jeg har en lille ting til dig som undskyldning. Jeg var ved at dø af skræk. Ja. Det er en dolk til dig. Tak, den er fed. Fedt. Tag den med næste gang, ikke? Husk den. Husk den til hvad? Hvad skal vi? Vi skal overnatte i et dødsbo. I munkebo. Skal vi bo i et hus, hvor der er en mand, der er død? Vi gider ikke endnu. Det er det, du skal bruge kniven til. Hej, hvis I heller ikke kunne lide der, hvor jeg puttede en spidskål på en frysepizza, så husk at unsubscribe og dislike, og så ses vi aldrig igen. Det skal vi bruge.